Ind i opløbet, indvendig 5, Fly Quid Jet, udvendig nummer 4, Kung Fu Fighting. Robin Bakker i han Dalgaard i direkte duel. Nu går han helt frem, Dalgaard, og spørger med Kung Fu Fighting. Den går op til Fly Quid Jet, der trider fantastisk. 5 Fly Quid Jet, udvendig Kung Fu Fighting. Den italiensk fødte hollandske hest, den vinder. Foran 2 Forest Jet, tredje derefter 9 Gizet år. Kender til amerikansk travsport, de ved at Matron Stake, det er en klassiker. De ved at Hambletonian er verdens største treårsløb, der vandt den kvalifikation Point of Perfect. Nu kommer den op forbi publikum. Er I klar til at tage imod Point of Perfect, mine damer og herrer? Den kom til Skivestal H-ejer, og den er på vej hjem mod sejren. Daniel Hasselar slutter forrygende godt af og snupper andenpladsen, men Point of Perfect mod mål. Foran Daniel Hasselar, Pure Steel, Joy Me, Yomo Cash. Stone, der ligger tredje. Bagfra prøver The Winner Take It All, men de prøver alle sammen forgæves mod Why Not Diamant. Den er inde i opløbet og ser fuldstændig overlegen ud. De prøver at kæmpe om andenpladsen, men ingen rører Why Not Diamant, der klappes hjem i Lord Valentines mindeløb. Robin Bakker, han vandt 3-årsløb, han vandt 5-årsløb og gjorde det altså med Why Not Diamant. Først 6. Der forsøger indvendigt 4. Barrack Face, den sidder klar. 2 Hustle Rain, hvis der kommer plads. 3 Emojis slutter godt af, der bliver plads til 2 Hustle Rain, men Barrack Face stadigvæk i kontrol. Og 4 Barrack Face vinder Menhammer Copenhagen Cup. Gør det foran 2 Hustle Rain. Indvendigt 2 Extreme, udvendigt forsøger nummer 9. 4 Guy Stream. De kommer ned bagfra i angreb. 2 Extreme og foran 2 Extreme har kontrol og ligner på ny en sejr her. Nummer 2 Extreme er tilbage og fortsætter for Team Jensen. 2 Extreme spidser slut. Foran nummer 9, 4 Guy Stream, tredje plads til nummer 7, Without a Doubt. Tailpine ind på opløbets ligebane. Lad os se, om der kan komme nogen ned bagfra. Jamaica Gardenia kommer, Ivory kommer ud i banen, og Jamaica Gardenia, Ivory. Hvem af dem, der speeder bedst? Det er Foxtail Pine indvendigt. Jamaica Gardenia, Ivory er ude i banen. Det er Foxtail Pine. Så kommer nummer 7, Ikonvang. 7 Ikonvang ude i banen helt frem. Stenhjul helt ude i fuldt march. Indvendigt nummer 2, Jacques. Ikonvang er der. I Can Win Gardenia. Hvem vinder sprintermesteren 2024? Det bliver stenhårdt, men svaret er Jacques. Men Eros Sola har mere at give af på vej ind i opløbet. Diamant Østervang angriber på Open Stretch. En fra LP kommer, og de kommer op til Eros Sola nu. Den fører fortsat. En fra LP går i kødet, men Eros Sola afviser. Diamant Østervang kommer på indersiden. Nej, det bliver tæt nu. Nu er det 4 Juno, der har overtaget. Skovfitten sidder stille bag nummer 3, Just a Lady. Den er på vej frem. Nummer 3, Just a Lady. 4 Juno forser. 3, Just a Lady har kontrol på løbet. Ser det ud til. Nummer 3, Just a Lady vinder Hoppe Grand Prix for Skovfitten foran nummer 4. Juno go, Chief, half a go. De når aldrig nogensinde derop. Det er 2 hestes opgør. Here we go, Chief, half a go. Here we go, Chief, half a go. Kommer tættere og tættere. Biver Jørgensen, Kasper Fod. Hvem når målstregen først? Here we go, Chief. Nu skal I få et opløb i sent ved glemme. 4 Just Hans fører. Ben Svendsen med hjem. Icebreaker kommer. Jigger kommer helt ud. Indeed leder efter pladsen. Sikke et opløb, vi bliver præsenteret. Just Hans er fortsat fører. Den kommer helt ud. Jigger. Det er Jigger, det er Icebreaker. Indeed leder efter pladsen. Hvem når målstregen først? Er det Just Hans eller Jigger? Nummer 1, Know Your Shadow, prøver at gøre nummer 4, Karisma, men den har ført stort set hele vejen. Og på vej hjem, 4 Karisma har været kørt til front og sluppet til en af favoritterne. Og der kommer den med hjem på en fin anden plads. De er 2., 3., 4. Korfilsen-hestene, men Morten Juhl trænede Know Your Shadow vandt for Biver Jørgensen. Og det foran Casio, Kung Fu Fighting, Casio. Kung Fu Fighting har i dag igen gået udvendigt hele løbet. Den vinder løbet nummer 3, Kung Fu Fighting, efter en ny strålende præstation hjem som en klar vinder foran nummer 5, Casio, nummer 9, Kallemæ. Larsen i fronten, Eros Sola midt i banen, 4 Guy Stream frem til Larsen. Midt i banen er det fortsat, det er i inderbanen Larsen fører, det er 4 Guy Stream, det er Larsen, det er Jeppe Juhl, han gør det igen, han er giftig, han er den danske mester. Jeppe Juhl og Larsen, 4 Guy Stream, Goran Gardenia, Kaylee DC går helt
helt frem til Karlavang. Keep Cool Cash kommer også bagud. Der var dæmpet tempo, men nu kører de opløbet. Karlavang, Kaylee DC, Karlavang. Hvem skal nå målstregen først i Jysk Hoppe Grand Prix 2024? Det er Kaylee DC. Kanon laserfører. Sten Julian Dalgaard, Jørgen Sjønesson, Biver Jørgensen, Niklas Korfitsen leder efter pladsen. Det er Kung Fu Fighting. Casio kommer ud i banen. Kill Bill længere ud. Det er Casio, det er Kung Fu Fighting. Keystone leder efter pladsen. Den gør det Rudbæks nummer 2. Kung Fu Fighting. Casio, Keystone, Tuma, Marvelous Tuma. Det er Diamond Win. Apollo Damgaard. Det er Marvelous Tuma. Broadsider ind på lige bane. På vej mod sejren. Apollo Damgaard får pladsen. Men det er Mads P. Det er Skipper. Det er Henriette Jensen. Det er Marvelous Tuma. Apollo Damgaard. Bonnie Boy. Kan de fange nummer 2 Juno, der stadigvæk er i føring for Michael Lønborg, eller skal han gøre det igen i år? 2 Juno i føring, 3 Just a Lady, 9 Ibiza Garbo, helt udvendigt kommer nummer 1 Ivana Nordic. Det er 2 Juno indvendigt, den har vel afgjort. 2 Juno sikrer Michael Lønborg endnu en sejr, vinder 2 Juno og gør det foran nummer 1 Ivana Nordic. Superhero længere tilbage forsøger 7 Extreme. Nu skal de skynde sig, hvis de skal fange 5 Emoji. 5 Emoji foran er velgående på dagen. Den fanger de ikke i dag, ser det ud til. De forsøger, men 5 Emoji er tilbage, som vi kender ham som en vinder. Han vinder en imponerende sejr foran 4 Howling at the Moon, 3. måske akkurat 2 Bia Superhero. Langside ind mod de sidste 500 meter. Det er 5 Icebreaker i føring. Det er 2 Just Hands, der fortsætter udvendigt. 3 Isemeaki Secret rundet fra 4. spor, nu ned i 3. spor på at begynde et angreb. Længere tilbage kommer nummer 11 Jigger. Nu kommer de bagfra, men kan de true nummer 5 Icebreaker? 2 Just Hands skal ikke komme helt frem, ser det ud til. Det er 5 Icebreaker, det er 3 Isemeaki Secret. Mellem heste fast med kraft og sparet 4 Jubivank, det samme for 10 Indie Boy. Det er 5 Icebreaker i øjeblikket med kontrol. 3 Isemeaki Secret er med på afstand, men den er fuldstændig overlegen foran Jeppe Juhl, trænede nummer 5 Icebreaker. Magnus A. Juse, han bliver Glenn Sigurd Sivaldsen, der er sejren, vinder foran 3 Isemeaki Secret. Den er 3. nummer 9 Julian Sensei. Men det er inde i opløbet 7 Ivana Nordic. Det er udvendigt nummer 11 Juno. Så kommer Foreign Affairs. Han forsøger at stikke Niklas Korfitsen med Ivana Nordic. Det var Jeppe Juhl, der kørte den til anden plads i hoppet op. Nu kommer Foreign Affairs. Ivana Nordic i inderbanen. Udvendigt Foreign Affairs midt i Juno. I dag bliver det Ivana Nordic foran nummer 11 Juno. 3 Isemeaki Secret kommer langt ud i banen. Kræfter sparet hos 4 Joyme. Midt i banen 11 Isemeaki, nummer 11 Icebreaker. Ud i banen kommer 6 Jubivang. 11 Icebreaker, 6 Jubivang. Hvem vinder løbet? 11 Icebreaker. Nægter overgive sig. 11 Icebreaker. Gør det! Derby-vinderen vinder også Aalborg Storpris. 11 Icebreaker vinder for Jeppe Juhl. Imponerende. Foran 3 Lamborghini CN. Nu kommer 8 Lonesome Rider. Mosebo Esten Laurentia med også som anden. Lamborghini CN, Laurentia, Mosebo, Lonesome Rider helt ude i banen. Det er fortsat tæt mod mål. Hvem når målstregen først? Er det Lamborghini CN eller Laurentia Mosebo? Slå lige ud foran nummer 5, Gabi Kyvskov. Skal den have sit danske mesterskab? Det ligner unægteligt det, og den er på vej til at blive klappet hjem op mod målstregen, den store favorit. Han kørte resolut til føring, Niklas Korfitsen, og så vinder den helt efter behag. Fuldstændig overlegen vinder nummer 5. Gabi Kyvskov vinder DM for hopper for Niklas Korfitsen. Men det er stadigvæk 4 Kilimanjaro Face. Juhl forsøger med nummer 1 Keen Lady Sjoslang. Indvendigt 4 Kilimanjaro Face forsøger at gøre nummer 1 Keen Lady Sjoslang foran 4 Kilimanjaro Face. Udvendigt går den i topløb nummer 1 Keen Lady Sjoslang. Men det er Colgjini Agnesson og Kilimanjaro Face nummer 4, der vinder. 3 Karat CN er fuldstændig overlegen føring for Michael Lønborg, der er på vej til at tage endnu en stor løbtriumf. Den bliver klappet hjem, og den skal klappes ind. Det er da en fuldstændig vanvittig præstation, den leverer. 3 Karat CN giver Carsten S. Nielsen, Peter Falk, Michael Lønborg en stor løbsejr. 2 er stadigvæk nummer 5, Eddie the Eagle. Den gør alt, hvad den overhovedet kan for ikke at lukke den forbi de øvrige. 3 Emoji kommer op mod målstregen, nærmer sig et Frodo Cash forsøger. 5 Eddie the Eagle stadigvæk føren. Så kommer de et Frodo Cash kommer på de sidste meter, men når den frem. 5 Eddie the Eagle indvendigt. Vinder DM, ser det ud til med det tæt. Ibiza Garbo, Initus kommer. Midt imellem heste nummer 2, I Love You Butcher. Flemming Jensen finder også ny fart i I Love You Butcher. Ibiza Garbo, I Love You Butcher indvendigt. I Love You Butcher, den vinder i dag foran nummer 9 Ibiza Garbo.
Tredje plads 8, Initus, fjerde plads. Eller hvad? Nummer 1, Indeed er inde. 3 Icebreaker går helt op. Joyme angriber i tredje. Indeed er slået. Icebreaker går frem. Icebreaker Derby-vinderen, der også vandt Aalborg store pris før. Just Hans kommer til. Kæmper om tredje plads. Men det er nummer 3, Icebreaker, der er kongen. Den vinder foran 1 Indeed. 5 Just fortsat nummer 1, Koning. Nummer 7, Karisma går ned på open stretch. I sporene kommer Keen Lady Just Lang. Og den kommer tættere og tættere på nu, favoritten. Koningen i inderbanen, men her kommer Keen Lady Just Lang. Og Sten Juhl, han suser udenom dem. Han spurgte fra sidste position til første position. Keen Lady Just Lang foran 7 Karisma, 1 Koningen. 10 Kung Fu Fighting er gået forbi. Bagfra kommer Keystone. Indvendigt kaldes Crispy Nuts. Kanon Laser kæmper. Kung Fu Fighting midt i banen er gået frem. Den tabte prøven, men den vinder finalen. Nummer 10 Kung Fu Fighting gør det samme som Keen Lady Just Lang. Vinder foran nummer 11 Keystone. 2 kaldes Crispy Nuts. Fortsat 5 Lamborghini CN, så kommer 6 Lonesome Rider. Så er hun på vej nummer 1. Let's Go Atlantik, der kommer med store skridt. Sten Juhl er på vej til at vinde dansk opretningsløb med nummer 1. Let's Go Atlantik. Foran måske 10 lige Marvin, 12 Leica Frækker. De forsøger at komme tættere frem, 2 Danserbotte. Rigtig god afslutning for nummer 6. 4 Guy Stream, der kommer med store skridt ud i banen. Indvendigt dog 2 Danserbotte i kontrol og spidseslut for 2 Danserbotte for Peter Untersteiner. Vinder foran 6 4 Guy Stream, 3. 4 Emoji.